I dag der skal vi tage et kig på den styrende personlighedsprofil. Og denne type er den fødte leder. Det er nemlig den røde profil. Og de tager naturligt styringen og begynder at lede, og andre de følger bare med. Og sådan er det bare stort set hver gang. De er meget, meget resultatorienterede. De elsker at vinde, ikke kun i sport, men også i spil. Og generelt i alle livets aspekter, så elsker den røde type at vinde. Og det, der kendetegner dem rigtig godt, det er deres lederskabsevner. Fordi de træder automatisk ind i lederrollen, og det er ikke noget, de er sådan set har lært. Det er bare en ting, der følger dem. Det er bare noget, de har i sig. Så de har den der naturlige autoritet, som andre respekterer. Og så er de også gode til at tage beslutninger. De tager hurtige og sikre beslutninger. Og de er ikke den store fan af lange møder. Og de er heller ikke den store fan af endeløse diskussioner for eksempel. Og de vurderer hurtigt situationen og tager handling på det. Deres arbejdsstil, det er, at de er konstant drevet af deres projekter. Så de arbejder konstant og hele tiden på de her projekter. De arbejder fremad. Og når den her type er involveret, så sker der altid noget. De er motiveret af resultater, og de er motiveret af fremgang. Og de ser muligheder, hvor andre de stort set altid ser problemerne. Så hvis det her, det kendetegner dig, og hvis du føler, at du har den her personlighedsprofil, så har jeg i den grad noget, som vil være interessant for dig, hvis du er lige præcis den her profil. Fordi den 2. april, hvilket er på søndag, der afholder vi et event i Helsingborg, som er skræddersyet til de her handlekraftige mennesker. Og det kunne jo være lige præcis dig, der skulle deltage, hvis du har interessen. Fordi her der møder du andre, som også går målrettet efter at udvikle sig og blive bedre og få resultater. Og som jeg også var inde på, ser løsninger i stedet for problemer. Så hvis det har din interesse, så kan du smide mig en besked i dag, og så tager vi en snak. Tak fordi du så med, og vi ses igen i morgen.